Sædepladsen. Her er scenen. Nej, det er heller ikke man til. Og derovre er de 2 store indgange. De 2 store indgange her. Og nu begynder vi at gå ud, så man kan se det fra den anden side. Jeg gider sgu ikke rundt med det der. Ja, dernede er scenen. Og her er ind- og udgangen. Er det teater? Hej. Er der ikke nogen af jer, der skal lage gladiator? Og her er udgangen. Skal vi lige tage hullet med? Vi viser lige hullet der her. Ved du godt? Ja, der er ikke nogen, der har lyst til at lage gladiator. Det kan godt være hullet. Så filmer vi det. Det er det derovre. Okay. Jeg skal nok lage gladiator. Hold dernede, når man kan gå hele vejen rundt. Der er musik. Vi har haft om det her, så vi ved det godt. Og her er et hul, og man kan se nogle fine mosaik. Så der er en underjordisk gang. Ja. Man kan gå ind. Du kan gå ned dernede, så kan du gå hele vejen rundt om.